Hej, mit navn er Bjarke, og det er mig, der ejer Primoturs, og jeg elsker charterferie. Og når du bestiller en ferie ved os i god tid, så er der gratis parkering i Billund Lufthavn. Hos Primoturs, der har vi mange forskellige rejsemål, men vi har ikke nogen, hvor jeg ikke selv har været nede og besøge hotellerne og se området an. Vi er et dansk eget rejseselskab med danske værdier. Vi er danske på kontoret, vi er danske rejseledere og naturligvis et dansk flyselskab. Book din ferie nu og spar 1000 kroner per person. Vores booktidlig rabat udløber den 11. januar. Rigtig god ferie.